Hvis du sætter pris på et godt glas whisky eller rom, så vil vi rigtig gerne invitere dig indenfor til The Whisky & Rum Show i Forum København til september. Vi afholder det største whisky- og romshow i Norden, så kom og vær med til et 2-dages event fyldt med en masse sprudlende aktiviteter, masterclasses, cocktails, fadlaget spiritus og få samtidig muligheden for at tilbringe tid med andre spiritusnørder. Med omkring 1000 flasker spiritus kan du få lov til at udfordre dine smagsløg, møde folkene bag industrien, og måske finder du din næste yndlingsflaske til showet. Uanset om du er spiritusnørd eller novice, vil vi gerne have hjælp til at bedømme dette års vinder af People's Choice Awards. Det kan du gøre ved at bedømme 20 plus flasker i enten rom- og whisky-kategori. Kom og oplev disse fantastiske gyldne dråber den 15. og 16. september. Få dine billetter lige nu fra 269 og spar 10% på entréen. Find mere information på vores hjemmeside, eller hold dig opdateret med vores sociale medier. Vi ses til september.